lige taget mig sammen til at gå ud og... Jeg kan høre, det er en ny dårlig undskyldning, der dukker op der. Men jeg har ikke haft... Jeg ved, nu skal lige 5 sekunder. Ja, den skal du lige revurdere, den der, inden du fortæller mig en løgn. Lige klare den her. Okay, jeg har ikke været inde og købe væske, derfor. Så du vælger simpelthen at købe nogle smøger, som er 4 gange så dyre, hva'? Ja. Okay, men det forstår jeg. Jeg er ikke en klogeste fyr. Ja, det kan jeg godt se på din indbetaling. Hey. 18. september, så får du igen. Gør jeg det? Ja. Hold nu kæft, mand. Jeg er rystet. Jamen, hvorfor Altså, jeg har jo lige på... Har du sendt penge i år, egentlig? 18. september, så får du igen. Gør. Nu er jeg om du har fået i år? Ja. Jeg ved, jeg fik lidt sidste år, fordi det regnskab er jeg færdig med. Selvfølgelig fik du sidste år. Ja. Det er bare for at se, om det tal, jeg har her i bogen, det er rigtigt, eller det er... Men det er rigtigt. Det er rigtigt, så der er ikke gået noget ind de sidste 7 måneder. Pis. Nej. Okay, godt nok. Jamen, jeg skulle bare lige høre. Nej, men du får til september. Ja. Får du Det er jeg slet ikke i tvivl om. Jeg har heller ikke... Så kan vi godt gå en 7 måneder nu. Altså, du skal først blive nervøs, hvis der lige pludselig er et ukendt nummer, der ringer til dig, og når du så tager telefonen, så er det en, der hedder Sofie. Eller, du har jo lige fundet den der nye hjemmeside, der er i gang og gamst. Nå, jeg har lige fundet en dansk hjemmeside, der hedder legemorder.dk. Undskyld, hvad? Ja, det tænkte jeg også. Fordi jeg skrev legemorder.dk. Der er priser af det hele. Yes. Det virker lidt som clickbait af politiet. Måske, min lige på adresse er nok blevet lukket. Det er min også. I will fight with honor. Og jeg har en eller anden formodning om, at Sofie, hun er mindst lige så effektiv. Ja. Men altså... Så siger den bare lige, at det er en fejl. Og det har jeg aldrig nogensinde hørt om før. Det burde lige købe mig lidt tid, tænker jeg. Ja. Det er selvfølgelig rigtigt. Men der er heller ikke pres på den, Du havde jo fået... Du har jo fået en åben hånd, ikke som man siger? Jo, det har jeg vel. Altså, lad os se, hvor lang tid den kan blive ved med at være åben. Jamen, altså, kassen er jo heldigvis ikke blevet lukket endnu. Jeg venter til, at du lukker shoppen ned. Altså, jeg ved jo, at der snart bliver tilskrevet noget nyt til dig, grundet et... I'll give it a shot. Ja, I skal lige have fundet ud af, at vi skal have madbilletter, ja. This is my I'll responsibility. give it a shot. Grundet et hvad? I'll give Ja, it det a var det. shot. Hvis du nu skulle have en madbillet, så kom der jo en ekstra This faktura. is my responsibility. Det skal jeg i år. Ja, det skal du i år. Det er ikke ud af at ligge og køre rundt med iPads og sådan noget, vel? Vi kan snakke om. Ingenting. Overhovedet ikke. Nej. Hvad mener du med det? Hvordan skal man også kunne køre med en iPad? Gams. Ja, altså, hvis man nu kører er en du tur helt med en iPad, så resulterer i, at iPad'en forsvinder, og der er glasskår i bilen. Så behøver jeg ikke komme nærmere ind på det. Yeah. Jamen altså... Kamp til side kan det ske en smutter jo. Det er rigtigt. Det var ikke lige den. Jeg var ikke lige klar på, at dengang der blev sagt over højtalersættet, der holdt den blå Berlingo med en smadret siderud, at det var min blå Berlingo, de talte om. Jamen, det er der, man skal tænke, ikke også? Altså, det er jo altid den om det, og det er jo ikke mig. Det tænker man jo altid. Ja, det gjorde jeg også, indtil jeg gik ud og kiggede på min blå Berlingo. Jeg fandt faktisk... Jeg var lige om at rydde op efter tøsernes pomfritspil her i sidste uge. Men nu får jeg glasgård. Nå, fandt faktisk stadigvæk glasgård, ja. Hold da kæft. Jeg synes fandme, vi havde... Ja, og ham der
Gubin, der skiftede ruden. Han støvsugede også alle mulige mærkelige steder. Nå, lad os se. Det 13.7. Yes, check. OK. Bogfør faktura. Udskriv et stykke. Reporting for duty. First kill. Lav PDF. Betalt. OK. Sådan. Kraftigt er noget pis med alt i år, der er alt det fucking papirarbejde, mand. The battle. Give that many. Put this apple on your head. Get down! Justice. Ja. De har sgu da nerfed Guardian of Kings. Han plejede da at give 7 liv. Put Nu this giver han apple 6. on your head. Hvad snakker vi nu om? Hearthstone. Lol. Nå, Hearthstone. Nå, Hearthstone. Har de lavet om på det? Ja. Nu er han plejede at give 7. Så er det mig, der er fuld. Så streamer Fluffy igen med Hearthstone. Skal vi da lige kigge. Hvordan finder man ham så? Jamen det gør man, Det gør man sådan eller hvad? her. det gør man herinde. Nå, okay. Hvordan... Sådan der. Reporting for duty. Plastik. Ja, ham. Du skal tage en battle mod ham. Martin. Så god kort er jeg sgu heller ikke. Nej, han er mere på dit niveau. Det er mere retfærdigt end at spille mod mig i hvert fald. Ja. Det var da ikke... I'll show them. Jeg fik lige... concentration lige nu. Jeg var faktisk også, jeg var rimelig stolt af mig selv. Den der Brawl, der kører nu. Eller jeg ved ikke, Gud, ja. hvor du får, hvad hedder det... Hver gang du bruger en spell, så får du et tilsvarende dyr på bordet. Reporting for duty. Vengeance. For justice. Jeg brugte 10 minutter på at lige smække et dæk sammen, og så vandt jeg. Tik, ka-ching. Tak for et nyt. 5 nye kort. Se, hvad er det? 3... 7... 9... Vengeance. Okay, det kan ikke gå bedre. Det kunne godt have været bedre. Yes. Og fik du snakket med ham med kundegubben i dag, sådan var han helt knust. None shall. Hold da kæft, en 7-7. Det var heldigt. For justice. Det overlever jeg ikke næste runde, GG. Well played. The victory is yours. Tilbage på det. Du gør det Emil på support, ikke også? Mm? Han er på rang 12, 13, 14 stykker, synes tror jeg, han sagde. Nice. Hvad, Martin, skal vi have game, eller hvad, sagde du? Det kan vi da godt prøve.
Kigger jeg lige lidt på det der. Ja. Det skal jeg lige have fundet ud af. Hvad er din battle tag? Det skal jeg lige have fundet ud af. Bluff, når du hopper på YouTube, ikke? Ja. Ja, nu må du lige spille først. Bum eller bum bum bum. Og du spiller stadig på telefonen også? Jeg tabte der. Ja. Yeah. Det er helt utroligt, så ens mobil bliver varm, når man spiller på telefonen. Ja, tak skæbne, mand. Ja, mobilen. Ja, det er rigtigt. Jeg kan ikke nå med en 4 spil på arbejde, hvis jeg skal have strøm hele vejen hjem. Sådan der. Det var så op til Gams kun det der. Hvor fanden... Ja, jeg kan lige Ja, sætte det var den. der. Ja, okay, tak. Det var fluffy. Og du er stadigvæk do not talk to me. Hvad? Hvad? Din status. Nå. Nå, ja. Jeg starter Her fyret op kom for den den jo. der. Spil. Den der. Hearthstone. Det tog du sgu ikke langsomt at udfordre mig. Nej. Ja. Ej, det skal jeg. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg spiller min Warlock, eller hvad? Klokken. Jeg kan lige tage mig indenfor. Geralt! Det er jo rigtigt. Victory or death! Så skal jeg nok ikke lige sidde og kigge med på Twitch. Jeg skal nok være ærlig her og så spille uden at kigge. Nå ja. Det er lige meget, jeg har vist lag på. Nå, du har delay på. Ja, men jeg kan så ikke se din kort og ved, hvad du kan smide, jo ikke? True. Jeg fik lige lavet noget popcorn. Nu kan jeg følge med i kampen også. Pis, jeg mangler noget af ski. Og det er ikke på Twitch. Ser det in-game, så kan jeg se begge dele. Kan jeg ikke? Du kun set den ind. Nå, okay. Ja, du burde jo kunne se mig på... Lige på Twitch og mig på den anden. Ja. Via follow eller Nu har du spectate. også. Ja. Spectate mig og spectate ham og så se på mig. Ja, det gør jeg også, for den bugger hele tiden, den plejer at gøre. Det er kraftigt 30, den gør det. Gjorde den ikke engang. Jeg tror, det skifter hele tiden. Ja, det var da et træls, du kom ud med der. Ja. En god en i min start, så. Ja, den er god. Jeg er i hvert fald mod en røg, eller? Ja. Især imod det kort, jeg har. Jeg siger ingenting. Jeg skænker mig selv en kop kaffe. Jeg er ikke en skid, jo. Mm. Sådan, væk fra dig. Det synes jeg var lige lidt. Godt spillet, Martin. Tak, tak. Suk. Ja, det pyntede lidt på dit manderforbrug. Ja, det går godt nok. Jeg begynder at spille nu igen. Jo, har du den? Ja. Vi spilstopper. They'll never know what. Det er ikke til at regne ud, hvad du har bygget dit dæk omkring, Fluff. Hvad mener du? Hvis du så streamen, ville du også vide, hvad det hed. Det er jo fantastisk. Det er jo pisse træls.
Mage is a crowd controller. Ja. Sådan er det bare. They'll never know what Den er altså bare træls, den der shade der. Jeps. Hvis man får den fra starten, kan den godt nok ende med at være træls. Sometimes Ja, hvis man skal bare spille mod en mage, så er det ligegyldigt. Der skulle da et kort, jeg ikke engang har, hva'? Det er det for en. We Spellstopper. Nå, ja. Hvad fanden er det mig, den kan... Ja, den er... Hvad er den? Epic? Er det ikke sådan, det hedder? Jo. Det er den der, ikke? Jo. Jo. Og man skal bare reload sin spectator, så virker det igen. Ah, ja, okay, ja. Uff. Fem, syv... Nu vil jeg godt se, hvad du har til at lægge på hånden. Det er da pisse træls, det der. Ja. Ja, nice. Det var godt nok også heldigt. Den der første. Nice. Jeg havde det, altså det er jo også rush deck, det er det her. Du går ud Okay. på at skide på al den skade, du giver på mig, og så... Fair nok. Se om jeg kan få dig ned først, så skal vi se om vi kan tage min... Nå, jeg tyder til min Twitch er lidt out-of-date, den siger, jeg har en viewer, så går jeg ind og ser, og så er der 3 mennesker, der sidder der. Nå. watch your back. Hvad er det for en, du I har der? will fight Hvor mange with subs har du? Jeg har sgu ikke nogen subs, jeg har mange followers, har jeg. 5 followers. Emil, jeg spiller mod en fyr, der hedder Martin. Du behøver ikke skrive på engelsk. Du skal faktisk lige huske, at jeg ikke spiller League of Legends. Ja. Det dæk, det er sådan lidt et testdæk. Jeg ved ikke om... den her, det skal jeg lige finde ud af. Og kigge på den noget mere, den her lige den her. Ja, statist. Jeg spiller normalt kun med 2 dæk. Jeg spiller også kun med min warrior, man kalder den. Så det... Okay. Men det er bare noget skrammel, fordi jeg sidder og er nødt til at krydse daily quests ud hele tiden, fordi at de var med til at spille med på det andet. Jamen, så du kan bare tage dem ind i casual mode. Ja. Og jeg er så begyndt at spille lidt med min healer. Priest. Yes. Ja, der har vi så også dæk i. Det. Og så har jeg lavet et fuldstændig galt Mathias dæk med en warrior, hvor alle mine kort har taunt. Nej, ikke Gamst. Nej, det er Hearthstone lige nu. Jeg kan sgu ikke lige lol mere, jeg spiller hele dagen. Så det... for justice. Det kører sgu egentlig hurtigt, det ser godt ud. Ikke så meget betænkningstid. Mm. Men nej, det er ikke Gamst, det er en anden fyr, der hedder Martin. Dem ramler du åbenbart mange med i We Are Gamers. Det kan også være, det er et navn til gamle mennesker. Skal jeg ikke kunne sige. Pas nu på. Træls at spille mod Paladins. For justice. En secret. Ja, Nej. hvad kan det være? Ja, hvad kan det være, ja? Hvad kan det være? Jeg ved Hvad nu, det hvis du godt. angriber mig, og jeg får en... ja, du ved godt hvad. Hvad nu, hvis du angriber mig, og jeg får en legendary? Tager du chancen? Ja, ja. Er du mand for det? Jeg skal prøve at gøre sådan, og jeg gør det bare.
Free card. Så se, hvad Sådan. sker. Ingenting. Secret! Kommer bare som 2 etter. Okay. Skulle det være, det er det da. Det var det der. One shot. Det må du godt nok vilde med dem der, Martin. Eller, Ja, de der 11 nachos der, eller hvad? nej, de der kort, der damager. Enemy hero. Og jeg kan godt lige forklare hvorfor, når kampen er færdig. Ved, det passer jo rimelig godt med den her. Ja, det gør så. Altså, jeg har også været utrolig heldig med, med de kort, jeg har trykket, så det er skadet. Ja. Ja, det har du. To gange har du fået det der våben der. Det er syret nok. Taunt! Fuck dig, Nick. Can't be targeted by snot. Ja. Det er bare løgn nogle gange, der. Jo, men det er fordi den er target, og forskel på target, og så at give skade til alle. Ja. Det er det, der er Virkelig? forskellen. AOE skade. Fanden skal jeg bruge en simpelthen recruit til, altså. Nu skal du nødt til at træne for ham igen, mand. Ja. Kraften med at få den ud igen, gør du. Tak. Han stoffer. Na. En legendary, nej, sådan nogle har jeg ikke lige det her dæk Emil. Eller jo, jeg har et par, men det er sgu ikke nogen, jeg har noget at bruge til lige nu i hvert fald. Så er du lige at bede Emil få snavsen ud, og så komme herover og sidde på Skype. Det er rigtigt, ja Emil hop på Twitch, hvis det er sådan. Bitch. Patient assassin, damn. Hvor har jeg et liv tilbage? Jamen, jeg er... Du er Ja, det er næsten. Ah, Er vi gør sådan der? Okay, fair nok. Du er ikke død endnu. Nej. free round! Ej, hold nu op, det kan ikke bruge til en skid. I can't Det target. kunne du med her til gengæld. Nej. Nej, det kunne du ikke. Det var stealth. Reporting for duty. Jamen, ja. Ja. Kan du nå at burst mig ned? Kan du nå at burst med 28 liv? Hvis du kan det, så får du lov at vinde. Ej. Ja. Kom nu. Skal vi godt nok... Ja, det er vi sgu nødt til. Tid, trækker. Tid, trækker. Et liv tilbage! Sådan! Jeg fucker dig op, mand! Jeg fucker dig så meget op. Okay. Bare giv mig en skade, mand. Unfair kamp der lige nu. Ja. Der mangler bare, der er kommet. Ja. Så forstod jeg din kombo. Jeg blev 2 gange, eller hvad? Ja. Bag om skyld. Du er sådan en af dem, der ikke bare får det overstået. Overhovedet ikke, nej. Skal vi lige vise, hvad jeg kan? Skal vi se. Nej, Hvad har vi ellers? Ikke på Twitch, kom på Teamspeak, din fucking Maron selv da. Det er bare inde på vores normale kanal. Kræftet med kalder mig Maron, du skal ikke. Burde fandme. Gams, du skal spille mod ham. Den der skal vi prøve. Det skal jeg. Gul'dan versus Garrosh. Nå, Gams, det ender vist med, at jeg skal passe jeres hus alligevel. Ja, jeg har hørt konen, hun er ved at rykke vores ferie for at dække dine behov. Damn. Bare på grund af, at jeg kommer en dag senere. Yep. Kan du klare det? Jamen, det kommer an på, hvad campingpladsen siger. Det er jo hunden, der bliver tænkt på. Ellers må jeg sgu bare... Jeg gider sgu ikke... Jeg tør sgu ikke smide kæresten hjem en dag tidligere. Så bare tage hende med, når hende tager bussen dagen efter. Jamen altså, hun skal helt den anden vej. Hun skal mod Strue. Ja, det går hun sgu da bare tage til Randers, mand, og så tage bussen derfra. Hvad fanden er det så for en? En heavy axe.
Kommer han på, så han kan få røvfuld, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Det kommer man på, hvad han siger selv. Ja, lige. Han kan nøjes med at skrive sit battle i det ude i LOL-kanalen. Han kommer der. User joined your channel. Emil. Hello. Yo, what up? Hallo. Kan du ikke smide dit battle i det ude i LOL'eren? Ja, jeg skal lige starte det dog. Ja. Det var sgu da et trælskort, du smidt ud der, mand. Ja, Jeg kan jo ikke rigtig nok den uden at skide på mig selv. ja, lige præcis. Nice kort. For no my god. Ej, hold op. Sådan. Så bare ikke, du ender med at vinde den her. Hvad så, Emil? Virker lyden fint? Der var sgu nogle problemer der til at starte med, det. Til at starte med. Ja, for helvede. Hvad så? Du har musikken overlevet dig fuldstændig. Okay. Der røde kører der. Så lige jeg skruer ned for master volume så. Jamen også selv, hør selve League of Legends, ikke også? Der var det ved at overdøve dig, ikke? Okay. Det skal gå ordentligt. Jeg kan ikke engang være det er 4 skade. Det er 4 skade. Jeg har jo ikke nogen kort, jeg kan bruge for. Nej, hold nu op. User left your channel. Jeg tror lige, jeg spectater dig, Mikkel. Fuck, men jeg blev banket ned af, hvad det hedder, af nogle rimelig high levels guys. Så røg jeg ned fra rang 12 til rang 13. Ja, det var 12. Jesus Christ, det er så højt der. Ja, derfor. Ja, for helvede. Men Altså de var fandme gode. Jamen, det kan sgu da være, at du skal have til at sponsorere ham i stedet for os. Nej, det er sgu ikke, så god er jeg sgu heller ikke, dude. Der er stadig nogen, der har rimelig sindssygt dæk. Ja, det er fuldstændig vanvittigt. Ja. Jeg bliver også tørret røv, når jeg kommer højt nok op. Ja, kan du ikke lige... må jeg få dit battle i dag? Så kan vi lige tage en duel. Jo. Skal vi se. Ja, jeg skal bare ud i Slacking Channel. Yes. Skal vi have det der? Den skal have navnet med os. Ej, jo her. Ja, Dawn. Yes. Ej. Nu er der godt nok ikke kontrol i den her der. Du får det smæk, dude. Jeg får så meget smæk. Jeg har heller ikke fået en skid kort, jeg kan bruge til noget, altså. Nå, du har da alligevel Black Knight. Jeg har Black Knight og her i sætter. Det er de 2 legendaries, jeg har. Nice. Ja, knap så nice. Ja, jeg skal lige ud og spække Jeg lidt. får Arcanine Reaver. Det overlever jeg sgu ikke. Nej. Jeg mener, du bruger den Nej, det kan du ikke. Ja, du er død, så er det selv. Jeg mener, du får det virkelig godt taunt, men har det ikke. Jeg har også lige en dejlig weapon. Kan du overhovedet venter. slash spells? Jeg har den ikke. Så du dræber simpelthen dig selv. Der er ikke nogen. Nice. Ja, hvorfor ikke? Jeg har ikke slet. Jo, jeg har en, tror jeg faktisk. Giv mig lige En komme slash spells. Du skal gerne have begge to. pille lidt i mit dæk her. Self-half. Lad os se. Nå, Jeg så tror kan jeg gerne- være, at jeg lige kan få en af de der packs, der er ved at spectate dig, ikke Rams? Jeg tror, jeg vil gerne prøve faktisk jeg tror på det med lidt mere derby decks. Hvad skal du passe på med, dude? Hvad hedder den der slash spells guard? Hvad hedder den? Den hedder bare sludge spells. Det er en abomination. Jeg har den sgu ikke. Har du ikke? The heck, dude? Ej, det tegner skidt, det her. Det er sgu da ikke noget, Nej, der hedder jeg slush. fik da heller ikke de bedste kort. Du får det igennem Nextremas. Har du ikke Nextremas? Nej, dem har jeg ikke. Okay. Yay! Ja.
Jeg kan slet ikke se dit kort lige nu, Gams. Så er bare log ud, eller luk den spectaten ned, og så åbner den igen. Det skulle ikke lige Så prøver det vi bedste, så. det der, Emil. Det er ikke de bedste kort, nej, det giver jeg da sgu ret i. Hjælper ingenting. Cooking popcorn, sådan. Elbowing through the crowd. Jeg har det fedt nogle gange imellem. Så Ja, det var meget bedre. totalt waste, når der fanden. Jeg vil ønske respekt til dig. Jeg kan godt vide, at det var der. Det kunne være bedre. Okay. Og jeg har en idé om, hvad den er nu. Det er i orden. Det er helt i orden. Du skal ikke nogen grund til at smide den ud. Ja, Er det ikke... jeg tror bare, vi skal. Jeg har også lidt gættet på, hvad det er nu, så... Ja. Faktisk kører jo bare... Ja, tror jeg. Du skal være så... ja. Og kæft, jeg får lortekort lige nu. Mm. Ja. Så tager du bare noget skade til ansigtet. Yep. Har ikke andre valgmuligheder lige nu. Det er egentlig rimelig klog. Ikke reducere den der skade bare en lille smule. Ej, det er ikke lidt et waste, dude. Ja. Det er helt i orden. Det er helt i orden. The damned stand ready. Yes. Det var det. Det var en mirror. Ja, Stand ready. sorry. Men ja. No props. You're a waste of cards, så det er okay. Ja. Holy shit. Fair enough, Dragon's altså. breath. Det kræfter mit beef for Det det der. er fucking soverman, det der, mand. Det får det bliver stærkt, ikke også? Hvor sagde det, mand. Nu skal du passe på, at han ikke buffer En den ny sliv, enraged så- chicken, mand. Ja, det er nu mega buffer han den lige med. Nu dobler han health på den. Ej, dog ikke. Og så... Killed by sheep. Ja, selvfølgelig. Booger. Yes. Jeg har rematch bare for dårlige kort den her gang. Til gengæld så har du en late game. Ja, det er selvfølgelig ikke. Ja, fordi jeg har da absolut intet. Det... Jamen, jeg gider altså ikke. Det er ikke det her, jeg har lyst til at bruge dem her til, men... To do. What to do. Wow. Det er jeg sgu egentlig okay med. Nu vil du nok ønske, du ikke har lavet den om til et får. Bare ønsker, jeg ikke har lavet den om til plus 4. Ouch. Ja, for satan. For the fucking smæk, mand, lige nu. Okay, lad os lige se. Hvad har du på hånden? Mm. Fedt. Nå. Ja, så er Interesting. lige nok det eneste kort, du ikke skulle have. Så er der en lorteomgang, det her. A fight count me in. Ah, okay. Ah, ja, selvfølgelig. My army of one. Nå, 2 skade til det hele, eller hvad? Nå, så kommer lige med. Ja, selvfølgelig. Det var så bare unnecessary, mand. I couldn't help it. Det var fair et nok. kort. Det er vist en forkert, du valgte Spectre ind, Martin. Ja, jeg tror ikke, jeg får det der, det der dæk der. Fucking Dragon's Breath, man. Booster pack, pis. Farvel. Nå, det var sgu ikke være din Nej. død, hva'? Mit får, mand. Not Det to kan be. du ikke være bekendt.
Nej! Havde du også det godt? Ej. Ja, Det er rart, man kan Okay. sige sine venner Bare på fordi udlandet. man kan. Ja. jeg føler ikke, du sådan kører low, men er kort der i dit dæk. Nej, det er bare ultimativt skrammel, mand. Hvorfor har du det så, hvis du ikke kan bruge det? Jamen det er fordi, at jeg mangler de andre kort for at kunne bruge det optimalt, for fanden. What to do? Ja, det kan også godt være, at han bare var uheldig i sit korttræk. Jeg har heller ikke We været have fucking many heldig. secrets. Okay. Hvis det er endnu en Mirror Entity, gør. Jeg har ikke god idé om, hvad det her er. Okay. Så kom den ud af banen. Altså, Det kort gad jeg så godt her. det er ikke. Det er dejligt. Det er også den. Hvad finder jeg dem? Jamen du kan ikke, du spektaler ikke ham, så du kan ikke se det. Jo, Lightwell, er det dem? Nej, ikke... Det er en anden en. Nej, men det er da hans kort, han lapper den. Nå, på den måde, okay. Ja, det kan jeg så ikke lige se, nej. Ej, det skulle det ikke. Hvis det nu er, så lidt lort. Må jeg komme med en idé? Ja. Okay, godt nok. Ja, smid din femmer derud. Okay, Ja, det okay, var- fair så nok. ved du, hvad det er. Ja. Det var fair nok så. Nu skal jeg så heller ikke et par mil. Det var ikke fair. Dude, jeg har en god idé om, hvad det han har der. Det har jeg ikke. Er det ikke bare armor? Nej. Tror jeg ikke, det er. Det kan være forkert, men jeg tror, det er måske i stedet for... Ja, I wonder. det er det godt være. Det var da utroligt en lortekort, du har, Martin. Det er vanvittigt. Han kan op til spil der med, ja. Nice. Det var faktisk okay træk der. Time runs out on me. Igen, hvis bare du havde sheep. Ja, hvis Sheepen var der, så er den come back to life. To end your life. Hold da godt. Det er så klamt, det er. Det er sådan en syg kort, det der er. Det er et dejligt kort. Det er usportsligt. Hallo? Er en, der Jeg bruger gider penge på det her spil, hva'? Nå. Nej, jo. Nej, ikke Nactremus. Nactremus var det eneste ting, jeg ikke brugte penge. Eller det var en af de ting, jeg ikke brugte penge på. Men Hot, det gør jeg faktisk ikke på. Det eneste, jeg brugte penge på, det var Black Rock Mountain. Der købte jeg hele eventyret. Men det havde jeg ikke brug for med Nactremus. Og jeg har grindet mig til igennem den første nu. Are you ready for this? Du kan eddermame meget ability eller spilpower. Det gør. Hjælper mig bare ikke nok lige nu. Nej. Ouch. Hvor skulle den væk, ja? Det er fuldstændig fucking... Det er lige meget kamp, så er Det er det. ligegyldigt, ja. Skal jeg lige fokusere på noget andet? Nej, det er fordi, jeg havde ikke læst det rigtigt. At end of Ja. each turn. Ja, okay, fair nok. Ja, det er jo... Nå, all enemy. Jeg Master tænkte spell. lige all... Ja, så helt ærligt, ja. I'm fucking buttfucked. Nå, hvad er det? Er det armor? Ja. Det er armor. Det var faktisk om. Man ved, man har spillet sig for meget, så når man kan ikke gætte, hvorfor nu Tigers der. Yep. Ja, det er præcis. Jeg bare ønsker, at du ikke havde dræbt med Thorison. You know, take Tango.
Yes. Nice. Shall return. Ja. Hvad vælger du at gøre? Hvad? Pis. One's out on me. Okay. Nej, det var det ikke engang. Nå, så kan jeg tage den her. Let me change your mind. Er det for mange legendary kort på den hånd der, synes jeg? Nej, det er... Eller ikke Den er bare epic, ja. lille kort, epic kort, ja. Ja. Jamen, jeg har ikke rigtig nogen gold kort. Fordi man kan disenchant dem så, for så Oh, meget, nice, for Gams. så mange ekstra kort. Ja, det var det bare ikke nu. Jo, du kan jo stadigvæk. Og sådan der. Ja, lige præcis. Er det, ja. Flame Strike, er det ikke? Flame Strike! Nice! Nå, nu er det faktisk Animans game. Hvad så I så? Så. Jeg kan måske godt få min pakke nu alligevel, måske, eller hvad? Ja, faktisk. Du kører en del secrets. Holy shit. Come on, giv mig et ordentligt kort. Oh my god. Hvis Det det er er bedre. Mirror Entity, ikke også? Så er der fuck. Det er ikke Okay. engang. Altså, Nej, jeg har lige en bitte... Får du dobbelt af Det det samme, putter. mand. Slap af. Fucking crapper. Er jeg heldig? Er jeg heldig? Måske. Du er nødt til at teste det først, i hvert fald. hvad vil du spille? Jeg var ikke heldig. Nej. Det Gange det var 3, det. mand. det var træls det der. Ja. Alright, let's let the party begin. Ja. And basically... yeah, okay. Hvorfor du ikke bruger dit enerkort? Det fatter jeg ikke. Fordi jeg har et andet kort, der gør det så meget stærkere. Okay. Altså, du skal tænke på, at jeg har konstrueret det her dæk her. Jeg ved, hvordan det virker. Fanden? Rolig, bror, mand. Jeg er også rolig. Hvad fanden er det for nogle secrets, du har? Ja. Gæt på det Jeg med- gætter på, at det er mere armor, og så er det måske en... Ja, tag ice til. block. Ice Block måske. Ja, dæk, det er overhovedet ikke bygget imod dit dæk. Holy shit. Det her dæk her, det er mere sådan at tage kontrol over et control dæk. Nej, jeg vil sige, jeg er ikke helt tabt endnu. Det er tæt på. Vi kan få noget lidt heldigt sammenspil. Ja. Hvis jeg kan få nogle af mine legendaries op snart, tak. Very bright, så må den anden være, du... Ice block, tror jeg. Hvad fanden er det? Engaging T Ice block. into Hvorfor bliver den ikke brugt? Den der. Hans secret. Mr. Ive? What the fuck, gammel? Ice block, det er... Jeg mener ice block, det er der, hvor du er, hvis det tager fatal damage. Nå. Jeg får da heller ingen af de gode kort. Det begynder jeg at få kort, jeg er gode. Det er jeg sgu heller ikke. Slå den i ansigtet. Vaporize.
Satan, Kæft, mand. mand. Ja, Gik hvad er der? helt ud. Jeg vil have rematch. Hvad var den sidste secret? Hvad var den sidste secret? Den sidste secret, det var den gør mig udødelig. Ah, Ja, det var den der, jeg tænkte. Ja, Ice Barrier, eller hvad fanden hedder. Ja, perfekt. Så! Gams, vind med den fucking tak, mand. You can do it! Jesus, man. I will fight with honor. Ja, lad os prøve det. Thank you. Greetings, Ja. traveler. Well met. Secret versus secret. hvem angriber først? No secret. Der var ikke nogen, der angriber hinanden overhovedet. Mad scientist. Yeah. Gætter på, at du bygger den der mod secrets. Nej. Det er overhovedet ikke. Det er dens main fokus er virkelig ikke secrets. Det er det ikke. Det var egentlig okay der, synes jeg. Det kan jeg løbe med der. Synes du sikkert? Hvad er det for nogle kort, du trækker, Gamst? Det er et rigtig godt spørgsmål. Your magic shall not save. Well played. Hold fast, det er secrets. Åh kæft, det er nogle lortekort, jeg får. Det er meget. Hold da kæft, ja. Reporting for duty. Den var rekrut. Yeah, so strong. Ja, okay, fair enough. Okay. Ja. Nok nogen, der er Aggressiv aggressiv. alligevel. Her lidt. Så. Det fandt der. Ja. Det er godt nok heldig. Fuck det. Rent bord. Næsten. Jeg har overhovedet ikke noget godt at sige. Nej. Jeg kan da Det godt er se. noget, der er mindre godt. Jeg bliver sgu nødt til det. Du skal sgu ikke tage gratis skade fra en Roy Hunter, du skal ikke. Har han egentlig charge? I wonder. Your magic shall not save. Det er helt fint, ikke? Ja.
Yeah. Dr. Doom. Det er så et dejligt kort. Han er egentlig bare, han bliver brugt over det hele i hvert Ja. dæk. Han er så mana efficient. Det er åndssvagt. Det er derfor, han vil bruge ham. I wonder. Du har teknisk set en 9-9 for 7 mana. Som har mulighed for at gøre hvad? Det er 11. Mulighed for at gøre 15 skade på en runde. Okay, fair nok. Kører du med edderkoppekort eller hvad? Moves quickly. Og så Gams. Jamen for fanden. Ja. What you gonna do? What you gonna do when the gun on? Nåede du at angribe med din spellbreaker? Ja. Nope. Kæft, du har mange legend-kort, mand. Det er der til at brække over. Jeg skal have et par op i ærmet. Oh my god, det var nok den bedste runde du... Jesus. Det var absurd. Det var det bedste du kunne håbe på det der. Men jeg kan Jesus, vise mand. noget her næste runde. Næste runde, så kan jeg vise jer noget mere. Ja. Jeg vil have det kort. Ja, den Den er der... kæft sat. Ja. Jeg kan se så mange muligheder, mand. Den har jeg, og hvis også, tror jeg. Faktisk så Smider ville du det være ikke, bedre, hvis jeg... Ja, det er du sikker. Nu er jeg sikker. Au. Yep. Well played. Nej, jeg vil gerne lige vise jer noget. Der er noget i næste runde her. Ja. Kæft, Jeg tror også, det er kort, du gerne vil have. Det skulle da den ondeste combo, du har fået der. Catharthus og Dr. Boom. Nej, jeg føler, at Sludge Belch er faktisk bedre. Fordi når den dør, så man bare en endnu taunt. Den taunt, den forbliver også på banen, og hvis den dør, så reviver den også sammen med Sludge Belch, og den er bare endnu en taunt, hvis Sludge Belch dør igen. Den kunne du godt have brugt lidt før, den er gamst. Ja, tak. På den måde. Det er sådan, den fungerer. Nice. The hunter becomes the hunted. Puha. Du har flere legendaries, legendaries på, i det der dækken, jeg har Hjælp, eller hvad? vælge imellem, mand. Lad os se. Hvor du fucking BM. Det var måske lidt BM. Men GG well played. En gang til? Det kan vi gøre. Wow. Ja, jeg skulle snart mod døren. Ja, jeg har ikke noget mod at vinde det fucking dæk, der er gammelt. Skal du Jamen, jeg har intet, der kan sætte noget som helst op med det mod det der, mand. Det er jo... Det har jeg heller ikke. Det er helt sikkert. Jesus, mand. Det var bare sådan. Nå, min første tur. Legendary. Sådan. Dig. Okay. Det er nemlig Emil Så er Jessen. stilen lagt. Hvor fanden kender du Emil Jessen fra? Lad os se. Jeg har muligvis ødelagt det her warrior deck, jeg har lavet. Warrior mod warrior. Så skal der armes op, dog. Ching, ching, ching. Hvad Kennex, hvor kender du Emil Jessen fra? Hvem spurgte du? Hvad sagde du? Nå, det er en fyr i Twitch chat.
Nå, det var en anden, okay. Ja. Så ikke helt. Because it says Emil Jessen, maybe? Jamen da. Or maybe wait, who is... Ah, okay. Jeg kalder ham. Jeg tror ikke, jeg kalder ham. Der kom der godt nok lige pludselig mange mennesker herinde. I din Twitch, eller hvad? Ja. Jeg skal da lige, så det kan i gang igen. Han livestreamer af det her nu. Ja. Fordi han er spectator. Nå ja, fedt, mand. I kender det. Kan jeg så vinde 2 packs? Jeg tvivler. Hvor sød der. Fra puppen. Jamen, Dag, jeg er i chatten. Ja, ved du hvad, Strøm? Nej, Gamst, jeg tror sagtens, du kan vinde over mig det her runde der. Jeg tror ikke, jeg kan, hvis du vidste, hvad level det dæk her har. Det her, det kan jeg fuldstændig ødelagt. Den har du ødelagt. Vinder du Gams? Det er kraftigt. Sådan. Yes. Så er der dæk. Pack til mig, og så quitter jeg spectating med det samme. Ej, det er fint nok. Oh, come on. Fanden Så fik jeg jo lånet lige bagefter. Hvad har gjort den smager? Ja. Nå, så må jeg bare... Armor up! Armor up! Godt, Yeah. godt arbejde. Er det gutterne fra puppen? Jamen, hvad er det for en pup, du snakker om? Han snakker om. Jeg tror ikke, du var Ved en ikke. manga, Emil. Jeg tror, du var en sød rabasemand. Sådan en vild Der var der på et tidspunkt, hvor jeg sådan rækte lidt, ikke sådan... Oh my god. Mm. Det skulle da en fucking god combo der. Synes du? Ja. Altså, den har mulighed. Så smid din Men- femmer ud, så din toer, Ja, ja. og så angreb Sådan med tror dit jeg. våben. Nå ja, nu kan Ja, jeg sgu da men se samtidig begge med 2, kort. så skal jeg det ned. Nice. Nej. Ja, det var smart nok lavet det der. Ja. Det var ikke lige den combo, jeg ville have gjort, men... Ja, men det er bare det der med, at han lige smadrer, og så lige får lige lavet en kopi der. Det er sådan en af dem, som der rammer heldigt. Det er selvfølgelig ikke helt vel, men Så jeg er ude i chatten. Gå du ind på techweargamers.dk for billig gamerudstyr. for satan. Så laver du lige en reklame der samtidig, hvad? Jamen, Ja, jo. der skal være plads til det hele. Jeg ved ikke helt, om det var et execute værd, men det er i orden. I can live with that. The blade be thirsty. Not the work. Haha. Hvor er jeg? Jeg ved ikke, Hvor er jeg? Det skal jeg Where am I? kunne sige. Jeg håber, at du er derhjemme. Hvad fanden er det for at skrive? Det er ikke. Sådan kald på hjælp. En eller anden fyr, der sidder ude i internettet. Ja, det vil jeg nok også have gjort. Det Ja, det var bare lige forkert rækkefølge. ja, det kan jeg også se nu, ja.
Det er så tit, det lige sker med den forkerte rækkefølge. Det er sagt. Du har det mindste Lidt armor ekstra til af. at tage imod det. Ja, nemlig. Ja, men det havde han også før. Han kan lave den der... Ja. Jeg har sgu ikke noget at kunne blive op. Ja, du har ikke lige combo. Nej. Nej, det er derfor, jeg tror, jeg ødelagde det her. Det kan jeg prøvede sådan at tvære Grim Patron ind. Men jeg havde et kort af, der virkelig kunne have gjort åndssvagt. Okay. Er det egentlig kun et warrior-kort egentlig? Nej, det er et, Ja. det er et all-rounder dæk. Et all-rounder kort. Ja, hvorfor ikke? Ja, selvfølgelig da. Det kunne jeg have sagt mig selv. Au. Så han er oppe på alle de 6 legendaries i sit dæk. Det er vanvittigt. Satan, mand. Ja, med fyren, der er væk, han har Ja. siddet 24 timer. Åh, 32 timer, det er nok ikke lige det mest sunde at sove. Jeg Ah, har lige dog prøvet ikke. det, så jeg skal ikke kunne sige det. Wow. jeg tror, jeg vil give Nej, det ret mindre. det har Gams sikkert i sine unge dage, når jeg har hørt nogle historier. Uden tvivl. Ja, det er fandme spild der. Det skulle du fandme på en legendary bane på den måde. Det er okay. Du er der i hvert fald væk. Det var nok en farlig gut. Jeg tror, du bliver irriteret over den næste smid. Ja, helvede, mand. Ja. Summon Tydeligt at se, random. at du har blæst lige igennem Black Rock Mountain og Death Wind lærer, mand. Det er så 7 legendary historier i alt. Jamen, jeg tror næsten, jeg har alle legendaries. Næsten. Jeg mangler stadig nogle af de der andre classes. Men man får også en gratis legendary, hvis du får alle Murlocs. Så får du Murloc legendary. Seriøst. Det gør du. Det vidste jeg ikke. Det vidste jeg da ikke indtil. Jeg elsker, man kan... Jeg spillede mod et Murloc-dæk før. Hold kæft, det var sjovt at spille imod det der. Hold kæft, jeg hader Murloc decks, mand. Ej, hvor er de irriterende. Okay, du går bare for. Det er okay. Fedt, mand. Det var nok en af de bedre kort, du kunne få. Det er sgu da okay. Hilarious. Okay, lad os se. Nu er jeg også bare totalt Ja. bombarderet, mand. Ja, nu siger jeg. Hold da kæft. Og du har bare den der i alle dine dæks, mand. Der er 1-2 der, eller hvad? Den er faktisk pisse irriterende, den er. Ja, den er så. Det der skide skjold. Den er Ja. sjovt nok Neutron. Fucking douchebag. Den er fed. Hvad har du deroppe? Den har jeg også fået. Den har jeg også i mit warrior deck, den der. Go hold. Yttermærket. Fucking. Det dækker altså godt her. Nej, det er kort. Det dækker vi. Ja, den er fed. Altså nu tænker jeg, at det du kommer til at gøre nu, er lidt overkill. Det kommer til at gøre naller på Stakkels og Nøje Sean. Fuldstændig. Blev Jeg totalt husker voldtaget. det overkill på den der lille robot der. Det er så fucking sørgeligt, der. Åh, Ja. stakkels Neutron. Okay, lad os se. Du har faktisk en rimelig god chance for at vinde. Det er det værste. Er det i gang? Snak om. Ja. Fedt! Ja! Det var min. Det er godt. Hvad det hedder? Uslag. Der er ryggen, så måske den combo havde jeg ikke lige set. Au. Hvad er sådan? Du må da have et eller andet til at bøste ham ned med, har du ikke?
Jo. Har du bare trykket forkert de sidste 3 runder i streg? Og det skal jeg lov for. Jeg døs. Au. Ej, nej, Wow. jeg sidder der Ja, heldigvis ja, med den, ja, med den ja, gode det- smag i det- munden, at jeg havde forventet at tabe sig. Ja, okay. Hey, kan du gætte, hvad jeg skal smide? Nej, legendary. Nej! Nej, annoying. Ja, Og... ja. Legendary! Ja, og det er snart det værste af det, ikke? Han har kun et af dem. I hans fucking 30 kort. Og Ja. de sidste 3 spil, der har han fået lov at hive Ja, op, det- inden han har brugt 15. Ej, lige han har brugt præcis 15 den der. kort den her gang. Har han det? Ja, det har han Det godt nok. er fucking klamt, mand. Kom så ud med den der. Den kan stoppe ham. Det er ligegyldigt, den kan ikke slå ham ihjel. Ja, den her, den kan vælter stoppe det ham, hele, mand. Kom så, Frederik, ja. Kom så. Ja, den der. Yes. Knipper jeg dig sidelæns, mand. Så, Så. Nej, det må du ikke. jeg har ikke engang fået lov til, mand. Kraftedeme med fucking waste of time, mand. Man er klar over, hvor lang tid der er, så jeg har 700 point på kontoen igen, så jeg kan tage den næste wing. Det er julegave til dig, Gams. Ja, Okay. Ja, hvorfor ikke lavet på den her? Giv nu Martin hans stik og lad ham vinde. Ja, jeg vil bare gerne have mit fucking booster pack, mand. Gamst. Kom nu. jeg kan ikke tage ham. Jeg tror, jeg tager mit svagdæk. Det er okay. Jeg skifter snart spectator side. Ja, det skal du bare gøre. Det er okay. Okay, du... Gad du ikke med? Klokken er det kvart over 12, og jeg ved, at lige hvad helvede jeg hiver på bordet, så er det et loss, mand. Og hver eneste evig gang, jeg tror, ja, nu er der en chance, så hiver han det der fucking wish-kort ud af hans skide 30, og så... Legendary! Jeg knæpper dig, mand! Se, jeg tror, du kan dø alligevel, mand! Og se, nu fortrød jeg, at jeg ikke kan sidde og livestreame, jeg har fået et tæsk her. Det er også godt, Gams. Ja, Og jeg tror, hvis det bliver gemt på min Twitch-kanal. det håber jeg. Nu har jeg fundet, hvordan jeg smider det ud til We Are Gamers. Det kan være Har du det? lidt, ja. Og så sagde den bare upload lortet, mand, så folk de kan sidde og dø og grine af det. Yay! Kom så, Twitch og YouTube. Humiliation, Yay! bring it! Yes! Taberne fra Anders og mig. Vindende fra Viborg. Men du ved, hvad du gjorde, eller hvad? Nå. Så du har begyndt at uploade, eller hvad? Ej, jeg har ikke lige haft noget upload, jo. Og Nå, okay. ja, he very mad. Hvad uploader du i? Det der samme usle snokkvalitet, som jeg har uploadet i? Jeg har ikke uploadet den endnu. Nej, det kan jeg godt være. Jeg venter til at så vil jeg lige streame en hel af vores træninger. Vi begynder igen her den 16. Sagde det. Ja, du kan bare lægge den der op, du lige har optaget nu. Og så, jeg har skiftet min Twitch, så må Twitch kraftedeme lære det. Jeg gider ikke sende til Twitch mindre end 720p. Nu må de fandme... Det er ærgerligt, hvis jeg skal kunne bruge videoerne bagefter. Så må de stramme nosserne derinde. Ja. For fanden, jeg har kapacitet til at kunne sende til Twitch i fuld HD. At de så ikke kan håndtere at afvikle det ud til jer. Det synes jeg, det er pinligt. Det er jo fordi, ved du hvor mange fucking streamers de har? Hvad? Ved du hvor mange streamers de har? Jamen det er da fucking ligegyldigt, for du skal da ikke tage mere ind, end du kan håndtere. Det var... De skal jo ikke sige, at de kan give en service. Og nu så jeg lige og læste, jeg fandt en tråd inde på deres hjælpeforum i går. Ikke? Det er et problem, de har haft i 1,5 år, og der er ikke en eneste Twitch-person, der reagerer på det. Du synes ikke, mange af de problemer, der kommer, det er også det, at de ikke lige ved, hvad der er galt. De kan jo ikke finde noget. Det er et båndbredt.
Fordi det er, når du downloader filmen på Twitch. Der sidder folk, som klager, altså der er jo en eksempel, en gubbi, der virkelig har forstand på det, ikke? Han smed alle hans indstillinger op. Han sidder på en 1000 forbindelse. Og halvdelen af de film, der ligger på Twitch, kan han ikke downloade, uden at de lagger. Wow. Det er tak. Så han har i hvert fald ikke noget problem. Det er også lidt... YouTube er jo begyndt at indgå med streaming også nu. Ja, Ja, du hvad kan er det på den livestreame retning, til YouTube også, ja. Lige med, at de kan slå dem så. Ja, Det er jo nødt til at løse det Det problem, er jo så går folk Google, de over. æder sig ind på markedet. Der, Ja, men det gør de på alt, jo. hvis de sætter sig på det, så har Twitch problemer, fordi Google, det hedder man båndbredder nok, og de gør tingene ordentligt. Det er lige præcis, ja. Prøv bare at se. For under et år siden, der var Gud og hver mand nødt til at gå ud og købe sig en navigator. Det der stil. Det eneste, du skal gøre i dag, det er at downloade Google Maps. Værsgo, Ja. fedt og gratis. Ja. Altså, jeg håber, at de ender med at opstille en Frozen. Det er nok komme, er der penge i det, så kommer det. Hvorfor tror du, de gik på GPS-markedet? Alle de GPS-data, de kan få på deres kunder lige pludselig. Det er det, der handler om. Det er big data. Jeg vil altid sige, at jeg ikke kender nok til netværk til at snakke om det. Jamen, du skal tænke på, at det Google de lever af, det er at sælge målrettet reklamer til alle deres brugere. Hver eneste gang du sender en Gmail, så bliver den gennemlæst af en Google-bot og kigger efter referencer for at kunne måle reklamer mod dig. Hver eneste gang din bruger bruger YouTube, så bliver der analyseret, hvilke typer videoer du kigger på, så bliver reklamerne, der bliver rettet mod dig, kørt ind mod de ting, som du interesserer dig for. Hver eneste gang du bruger Google+, alt bliver registreret. Det er det, de lever af. GPS-koordinater, når du ligger og kører rundt, hvilke butikker kommer du nærheden af, der bruger Google AdWords for eksempel, så har du igen målretning. Det er det, Google tjener deres penge på. Målrettede reklamer. Når deres Google-biler de kommer ud, det er det samme som at have en indbygget GPS. De ved præcis, hvor alle bilerne er, hvor du kører hen, hvilke butikker du besøger. Det er big data. Det er blot et spørgsmål om at sætte CPU-kraft nok til at kunne kværne det hele. Bruge det til noget fornuftigt. Undskyld, det var forkert. Jeg mener selvfølgelig GPU-data. GPU'erne, de er stået af. Jeg skulle fandme have købt 10 aktier i det firma for 10 år siden. Inden de rev Asta Vista rundt. Eller Alta Vista rundt. Så skulle du også købe aktier i fucking Apple og Windows og... Nej. Der er et rigtig godt. Hvis vi nu har levet dengang Coca-Cola blev startet, så er det godt, der er en lille snottet amerikansk by, jeg aldrig nogensinde kan huske, hvad navnet er på. Men det er den ene by, der er flest Lamborghini'er og Ferrari'er i hele verden. Det er den by, Coca-Cola startede i. 2 drenge, der gik rundt og solgte anparter til alle deres venner og alle deres venners forældre i den samme by. 60% af byen er multimillionærer. Holy shit. Arvegods, hele lortet. 1883, det var et godt år at købe aktier i Cola. Du burde få den tidsmaskine. Ja. Men Mikkel, får du smæk? Det er så du. Glæder mig til at se en video mere på vores Gamer Stream. Lad os se om det her dæk det virker. En fyr skriver i chatten til det med reklamen. Er det derfor, der hele tiden kommer reklamer op af din mor på de internetside, jeg besøger? Snap. Snap, son. Jeg var også på Twitch. Ja. Jeg vil ikke streame det. Vi skal streame et eller andet i morgen. Ja. Og så jeg lige ved det. Hvis vi streamer
Og folk, de sidder nede i den kanal, der hedder Twitch Live Channel. Ja. Det betyder, at så bliver I optaget og twitchet. Boys. Hvorhen ser du den, siger du? Den ligger nede under rusten nu. Du Twitch får Live Channel. smæk. Jeg får sgu da ikke smæk, hold nu kæft. Du får sgu da smæk. Jeg får sgu da ikke smæk, jeg skal bare lige have nogle kort til lige at komme i gang. Du får altid smæk med. Jeg giver Du skal da nakke den der giant der med det samme. Jeg gider sgu ikke spille med nogen af jer to. Martin måske kan jeg jo godt overtale det. Er det mig, eller hvad? Eller hvem? Altså, jeg kan kun varmt anbefale, at der er endnu en We Are Gamers, der stiller op i Hearthstone-turneringerne. Ja, men jeg skal desværre bruge ham. Ja, Nå, bare mig? sgu ikke at ligge oven i hinanden. 3, 6, 8, han har vundet. Og det er også fuldstændig ligegyldigt, Mikkel, fordi I kommer ikke igennem første dagen alligevel. Ja. Jo, vi gør. Hold lige kæft. Det der pisse gider jeg ikke. Nej, Og hvis I vi, har gør jo... det, hvis vi gør det, så vil jeg ikke med til Kolding, bare lige så du ved det. Det har du slet ikke noget valg om. Har jeg ikke det? Nej, Nå, så vi skal med til Kolding, eller hvad? ja. Pis. Nu har jeg ikke Du noget har- skræmme de andre med. Du har været så uheldig og fortalt mig, at datoen er booket. Også fordi Mikkel. spillere. Mikkel, bare rolig. Jeg fortæller ikke drengen noget. De skal gøre... De skal sgu gøre 100%. Ej, selvfølgelig tror jeg på jer. I kan jo ikke andet end at gøre det bedre. Jeg er glad for, at den her samtale også kører på Twitch. Nå, men bare lige så jeg ved, at jeg har et tysk kanal, hvor vi lige så snakker om det, fordi vi har sponsoreret weargamers.dk med et valghold, hvor de så sender os til LAN-turneringer. Det gælder lige om at... Det minder mig om en StarCraft Pro-spiller, som var sponsoreret af Monster. Så hver gang han lige skulle op og drikke, så drejede han lige siden til Monsterkanden, så han ikke lige kunne se navnet på det. Ja, selvfølgelig. Der er lige et spørgsmål om licensrettigheder der. Job done. Nej, jeg tror, jeg snakker for højt. Ja, selvfølgelig. Husk at like og subscribe. På Twitch-kanalen. For satan. Det er nu reklamerne kommer ud. Ja, det er godt. Ja, folk kan bare mute lyden. True. Jeg var faktisk engang i medlem af et hjemmeside, en gruppe med en 10 mennesker, der sad og streamede. Okay. Det var rimelig stort. Så kom Twitch ud, så døde det. Det var lidt træls. Hvis det er min folk. Du kan da bare reklamere med det. Det kunne jeg. Men hvad fanden. Det er for sent nu. For helvede, jeg kunne have fået sådan 50 viewers med på en kanal, men nej. Det er 3. Det er rigtig nice, det her, ikke også? Så laver jeg lige en hurtig search på Fluffy ude på Twitch. Så trykker jeg på en knap. Så kommer jeg ind på en offline side, der hedder Fluffy. Normal with girlfriend. Shoots for every 5 followers. Det er sgu genialt. Hvad er det hedder? Fluffy.dk eller sådan noget, ikke? Yeah. Jeg skal næsten have fundet et sted, hvor jeg kan smide streamen ud. Hvor er donate-knappen? Der er ikke nogen donate-knap. Det burde jeg virkelig skaffe mig. Det er nok en af de ting, jeg har brug for. Det kan du få gratis. Seriøst, har du kunnet donere et knap på? Nej, der er ikke nogen, der donerer for helvede til en ny kanal. Jo. Altså, jeg sad i går, altså jeg er rystet i min grundvold, ikke også? Lige inden jeg skulle i seng i går, så trykker jeg på en tilfældig mand, der sidder og streamer. Han sidder så og streamer det her totalt konsumerende spil, hvor han skal bygge små firkanter og en bro mellem to bjergklipper, og så skal hans fucking bus køre hen over den bro, ikke også? Ja. Der sad 7.000 mennesker og kiggede på ham, og han fik $50 i donationer, bare for at sidde og bygge den fucking bro, mand. Hør. Hvor mange viewers havde han? Jeg ved ikke, der hvordan var... fandt jeg noget op på 5 viewers lige nu, men altså... Ja, du har der 5 viewers, men 87 kigger. Eller der har kigget. Det mig om Men han havde, der var over 20.000, der havde kigget på hans stream, mand. Fuck For at mig, sidde og mand. bygge sådan et fucking brospil. Ja, der er...
Og så har han da skrevet, at han vil gøre det i 24 timer, ikke? Oh my god. Ja, mand. Men folk, der sidder og ser Twitch nu, husk lige at smide et follow, og så kunne jeg bare være virkelig glad. Nå, så Så vi skal simpelthen få lov for... Sådan. Notify me when broadcaster goes live. Det er ligegyldigt. smukt. Jeg skal have et eller andet, ligesom du har, ikke også? Hvor der kommer den der zombie, eller hvad du snakker om. Ja, det er kvit og fedt og gratis. Det hele kører automatisk. Det eneste dilemma er, at de tager 1% af alle dine donationer. Damn. Men så stiller de resten af servicen gratis til rådighed. Jeg kunne også bare selv få det lavet. Sikkert kørt på YouTube. Ja, du kan bare lave en, hvad det hedder, en knap til PayPal. Det er jo simpelt. Men så får du ikke alt det der grafik overlay, og den siger automatisk tak og sådan noget skræmmende. Så kan den køre nogle statistikker, så du kan se, hvem der hele tiden er givet mest og sådan noget. Let the hunt begin. Sådan. Det er smukt, så ind til follower. Nu har du 6 hjerner. Oha. Det er fantastisk. Du er en skattemus. Du skal gøre dig fortjent til for at ikke holde mig, please. Jeg synes også, jeg godt mig fortjent. Det... Hvad vil jeg sige, man gør sig fortjent til at få followers? Der kunne jeg sætte min bærarbejde til, ikke om? Så streame. Så skulle jeg sidde ligesom de kvinder, ikke også? Men til at undre penge. Er bare det ikke let påklædt. Pis, det var også det lige dårligt, du havde. Skal du i hvert fald have noget lidt større bryster først. Operation. Det er det. Donate for... de skal donere for, at jeg kan få silikone. Ja, nemlig. Og hvis du så livestreamer, at du får silikonebryster, så får du mange, der kommer og kigger. Det tror jeg, du er ret i. Det tror jeg godt nok, at jeg vil få mange mennesker. Det er lige før, at du kan få Twitch til at blæse det stort op, tror jeg. Jeg kunne sikkert komme på forsiden. Crazy guy from Denmark gets titties operated live on Twitch. Get a booty job. Så skal det være mens jeg spiller et eller andet, fordi der må kun være, der må ikke være non-game content. Ja, det er også et game, om de kommer til at sidde lige, eller de kommer til at sidde skæv. smid lidt odds på, så kører vi. Bare for en side hælder mest til. Det var sgu ikke noget, Kirsten bliver så glad for. Det tror jeg sgu heller ikke. Det kommer sgu da an på, hvor mange penge du tjener ved siden af. Og du tjener nok til at få dem opereret væk igen, så er det jo en win-win. Ja, så kan vi gøre det om igen, så jeg får nye. Jeg kan sikkert også få nogle. Fuck, det lang tid, jeg spillede med mit Warlock-dæk egentlig. Jamen, jeg tror, Svendsen er klar. Hvad er jeg klar på? Og spille mod et Warlock-dæk. Jeg skal godt nok snart seng. Jeg er desværre ikke sommerferie. Men jeg er da oppe på at lige tage det game imod dig. Du skulle have været med Tag den sidste her, ja. til Copenhagen Games. Så skulle du lige have fået et spil mod ham der, Danmarks Supergeden i komplet stand. Okay. Efter han havde vundet det hele dernede, så satte han sig op i deres stand, og så kunne alle random komme og challenge ham. Nice. Godt så. Det var han ikke verdens bedste? Jo. Der var i hvert fald Danmarks. Jeg vil nok have fået smæk, men det går sjovt nok. For fanden, det går nærmere at skrive skåret sig på den cigaret. Der lagde din stream. Nej, hvad skal Den jeg gøre? fik buffet. We are gamers, please. Det var egentlig ikke en god idé at sprøjte deodorant ned til skader. Du kan finde, hvad der hedder mit tag inde på den der Slacking channel. Slacking channel. Okay, ja. Yeah. Prøv at huske at fjerne mellemrum efter hans navn. Så virker det. Så virker det. Yes. Og exit. I gang med noget. Jeg har faktisk en daily quest om at spectate en, som vinder, men så skal jeg jo finde en anden en. Spectate mig, dude, jeg er i gang med at vende. Lalalalala.
Har vi det der, ja. Oh yes. Og Fluffy, det er dårligt kvalt i fuld skærm. Er det? Ja, det er så. Den bliver kornet. Skal jeg lige gå og kigge ind i. Jeg ser ikke nogen forskel. Ej, nu ved jeg så også, hvad opløsning du kører i på din skærm, ja. Jeg kører HD. Jo, du skal bare køre face, og så bare køre frozen trap. Well played. Jeg har vundet. Ja. Frozen trap til face, og så... Det skal ikke bare trap, det er en god Det idé. er også nemt at vinde på det niveau. Ja, selvfølgelig. Jeg spiller casual, fordi jeg aldrig spiller med min hånder. Spiller du cash? Jeg spiller aldrig cash. Tror jeg har sendt en. En white. Kan det passe? Kan du modtage Nej. noget? Nej, jeg har ikke så har du modtaget det. noget sådan noget. Bum. Vi prøver lige igen så. To Northrend! Charge defeat. Bum. Sorry, mate. Congratulations. Det var lige på nippet til du har tabt der. Vi prøver vi igen. Det var det. Jeg kan også godt bare lige sende mit jo. Virker det ikke, hva'? Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke rigtigt, der sker sådan noget. Skal vi spare op? For helvede. Vi er snart SU igen. Næste gang så køber jeg. Nej. Max Remmers. Fandt du mig, eller hvad? Jeg har sådan... Mhm. Okay, ved du hvad? Jeg prøver lige at hoppe lige ned. Relock. Det var da nogle træls. Eller sådan noget. Det virker lidt mærkeligt her. Det ser hvad er for en god blik. Pax. Så den vil jeg også gerne have. Jeg har indset i dag, at der er mange kort, jeg gerne vil have. Ja. Du er generelt bare kort. Ja! Og så vil jeg ikke have de samme kort hele tiden. De der kort, jeg gerne vil have, de koster så meget i Dust, at... Der kommer der noget. Ja, som her. Jeg har Fedt, mand. 13. Så er der Slap nu noget. af. 15 dust lige nu. Jeg har virkelig ikke anelse på, hvordan den her kommer til at fungere. Nå, hvad havde du gjort forkert, at Fluff for ikke kunne uploade? Hvad mener du om? Jeg havde bare... Det var lidt forvirrende, det vi har derinde. Jeg skal ind på det... ind på selve Google. Warlock. Så skal jeg ind på jeres. Så skal jeg administrere kanalen. Ja, du skal ind på Google Plus kontoen, så den var ind. Ja, så kan jeg gå ind på YouTube, hvor jeg så kan logge ind på jeres. Det var det med Ja. kort, jeg fik der. Eller logge ind, men jeg kan bruge jeres. Ja, jeg ser frem til en ny video i morgen. Dude, så skal jeg til at fucking Vi spille. skal lige have den der, jeg fik tæsk. Husk nu at redigere den, så det ikke er det hele, ikke? Jeg brugte 1,5 time på at redigere de 2 videoer. Jeg skal med mig få noget, der er smartere end Movie Maker. Ja, okay, fair nok. Jeg har en til dig, hvis du er... Hvis du kan bruge magi. Hvis du ser på magi, så virker Camtasia virkelig godt. Jeg har engang en rimelig god version af det. Okay. Camtasia. Men jeg ved også, at Dope har et genialt... Du går ned med mig fra Facebook, kan jeg ikke sige. Men det bruger jeg det ikke. Ja. Men det er fair nok, det er fair nok. Jeg bruger livet til at tage kort, så... I will not blame you. Ja, fair nok. Fair nok. Ja, du se. For fanden, lad du se. Det går nok galt det her alligevel. Martin, du er grafiker, ja. Ja. Svendsen. Ja. Hvad er det hedder, det som Adobe har lavet? Angående hvad? Videoredigering. Det skulle også være hamrende godt. Fuck mand, det hedder... Fuck, det kan jeg ikke huske. Det kan sgu da nemt blive Google for helvede, der skal da ikke komme ind på det. Ja, det er det. Koster bare spidsen af min Skal lige strukturen her for helvede. Mange tak. Adobe Video. Editing software. Adobe Premiere Elements. Ja, Premiere. 962. Okay.
637. Jeg har en idé om, du ikke kører sådan minikart sådan rigtigt. Der er ikke så mange dyr med. Det du tænker, eller hvad? Ja, creatures. Dude. Mm. Du har sgu da et rimelig god kort, du kan bruge lige nu. Brug din 1 og din 2'er i midten. Skade ham ned. Face tank resten af skaden, han giver dig. Hvad er den anden der? Fuck det. Sætter på, at du ikke får noget særligt godt. Ha! Åh, rent mig. Hans 10. kort, det ved vi alle sammen var. Altså, Jeg armer lige op, ikke? Slap af, jeg mand. er faktisk glad nok for, at du fik noget natur. Ej, det var måske ikke lige... Det rammer da selvfølgelig en tårn, det gør. Jeg elsker tårns. I know, right? Og nu er det Very sikkert best til et friend. udødeligt tårn. Du kan ikke engang nok ham, desværre. Niks. Prøv lige at spille ham i, hvad det hedder, spil ham i et priest deck, og så have 2 double health på hånden. Han er bare ikke særlig mana efficient. Det er ligegyldigt, hvis du kan booste ham op, så, du ikke kan, så han ikke bliver nakket. 3 runder, så har han jo lagt det helt ned. På din combo, men det er jo ikke altid lige... Nej. Nej, en Jesus vil gøre det med dig. Du havde med en god demon, jeg fik der. Nej. Jeg har tabt så meget, mand. Du skulle have spillet din anden etter, så har han nakket den i stedet for. Du kommer til at savne den der, når du når ind til etteren. Der er ikke så meget at gøre alligevel. Nå ja, der var en den anden, glemte jeg lige. Duk. Så er jeg rimelig død. Hold kæft, jeg skulle aldrig have smadret den der, jeg skulle ikke. Ej, jeg havde også stadigvæk lidt på hånden, hvis du skulle. Okay. Fuck, jeg har for mange kort på bordet. Nej, forfærdeligt. Det er simpelthen forfærdeligt, ikke? Hvad gør Jeg du? hader det, når det sker, det der. Det er simpelthen bare... det er med det samme, jeg concealer med det samme. Det gør du også, ikke? Nå, ikke? Okay. Det nåede han ikke helt. Det var lag, Chris. Det var lag. Og lag spike. Jeg tror, det var lag, ja. Nå, jeg er simpelthen nødt til at gå i seng. Ikke fordi jeg er dårlig taber. Nej, ikke fordi jeg er dårlig taber. Ej, det var fedt nok lige at prøve. Jamen, det var sjovt. Okay. Ja, det var sjovt. Ja. Det var som mor, der er kongeligt. Satan. Ja. Jeg tror, jeg skal have brugt nogle penge, tror jeg. Nej. Det går ikke. Jeg skal da vist lige prøve at kigge på den her Black Rock løjse der. Det er den, der har alle legendary, så det skal der lige Du kigge. køber den, så bliver jeg presset. Illidan var ikke et Black Rock. Det var bare et ordinary legendary. Nå, okay. Har du? Bare sådan ordinary, ja. Okay. Det er nok. Jamen, han er jo fra første generations pack. Nå, med anden generation, de der goblins. Ja, goblins Gnomes, og ikke? gnomes. Ja. Ja, nice. Kan man egentlig få legendary? Ja, det kan man. Det har jeg sgu gjort. I kort? Ja, men... Ja. Ja, selvfølgelig. Nu skal du lige vinde en, Mikkel, mens jeg sætter på, fordi det er en af mine daily quests. Ja, så skal jeg skal også lige spectate for helvede. Vind lige. Ja. For helvede, jeg vil gerne. Skulle du ikke se? Jo, men jeg kan godt sove, mens jeg spectator, ikke? Nå, okay. Kan I hygge jer? Ja, lige måde. Super. Tak. User disconnected from your channel. Ikke ellers på, du snart smutter hjemst. Ja. Ja. Uther. Fight with honor. Det er bare lige om der er et eller andet, det lige skal... Det er egentlig 40 minutter til. Det er nok desværre op klokken 6. 7 stykker. Hvorfor skal du op så tidligt? Fordi der står mine børn op.
Den er træls. Okay, det fucker fuldstændig op der. Det er så. Jeg Det er bare bare- lukker åbent, så virker det. Jo, men det er bare fordi det er sort skærm, så er der den her True Silver Champion op. Den er op konstance. Så var gør Ja, luk den ned, og så kan respect sig. Ja, det gør også. Jeg synes, det er en lille bug. Det er derfor, man kan få en pack, når man spectater andre. Ja, Det sparer der bare en boks, som går væk med spectator, så fik man en pakke. hvem fanden gider at gå på Netflix for at se en film fra 1984, mand? Det har der ingen anelse om. Jeg ved sgu ikke. Nej, jeg vil sgu heller ikke. Sådan der. Nu kan jeg se det, hvordan du kommer til at fuck lidt op her. Godt sagt. Ja, det skal nok blive godt der. Jeg kan godt se det. Jeg kan se, at du vinder. Kan du se komboen, der er der? Ja, True Silver i 4. runde. Og så håber vi på, at det går godt bagefter. Og så håber du på, at det går godt her. Du kan ikke gøre meget andet. Det skal jeg være ærlig at sige. Fint, det er engelsk, det må hun sgu have. Det må være lidt træls, det der. Du kan bare shot den ned. Og så få en True Silver, eller sådan en Silver. Det var fidus ud. Jeg spiller jo et kontroldæk. Så skal jeg sådan set bare så være kontrol, så vinder jeg. Spiller du kontrol? Ja. Det her, det er jo de perfekte kort mod en rush. Mit paladin dæk, det er en blanding. Det har både rush, og det har samtidig også control. Så vi gider... Jeg kan lige så godt tage ekstra. Det er ikke det, du skal skille mig. Noble Sacrifice. Han ender nok bare med at blive overwhelmed med alt det lort, vi har. Ja, altså, overwhelmed, altså. Jamen, se hvordan I lige så selv piller ham ned. Han er dum ikke at have noget AoE eller noget form. Han skulle måske også bare gå for face i stedet. Det er syg skade, jeg gerne tager. Du har taget skjoldskade, så kan den er dobbelt. Og du kan alligevel hente dig lidt op med din True Silver. Ja, også den her bagefter. Ja, nemlig. Og kæft, du er små. Hvad er der kort, mand? Det er det eneste, jeg bruger for. Problemet er med det, hvis den overlever, Så er jeg fucked. der er den her. Så er du fucked. Det der ser, jeg har jo min Lucetta. Hun får smidt noget, end jeg havde. Nu står derinde et eller andet sted. Det han kan ikke lide, at jeg har kort på hånden. Ja, jeg elsker kort på nu. Det er en største problem, jeg har. Nogle gange så har jeg alt for få kort. Ikke slet ikke for mig nogle gange. Måske skulle du have et Oracle så i det der. Det har jeg også. Jeg har en Divine... jeg har en Divine Favor. Oh. Hvorfor lige den? This is our town, scrub. Det ved jeg ikke, han har tabt i hvert fald. Bare så ansigtet, så... Sådan. Og man skal med BM, skal man ikke. For justice, reporting for duty. I can't do it. I can't do it. Battle! I'll give it a shot. Sådan der. Easy game is life. Easy game, easy life. Så. Det var det for i dag stream. Tak fordi I gad se med. Det var så lidt. Ja, det var sgu så let. Og det bliver sgu